Okay, her har vi et kuldeblanding. Ja. Og det man skal bruge, det er, at man skal bruge et reagensglas. Og så skal du bruge et aflangt reagensglas med en lille bitte smule vand i. Og så skal du bruge salt og is. Og det du så gør, det er, at du tager dit aflangt reagensglas her. Og så prøver du så et lille lag is, og så et lille lag salt, og et lille lag is, og så et lille lag salt. Og det bliver du så ved med, indtil du har en tredjedel is og en tredjedel salt. Og så sætter du så et aflangt reagensglas med termometer ned i, og så afmåler du så temperaturen en gang imellem. Men vi har slidt lidt her, så det her det er så det færdige produkt. Ikke fejle. Nu er vi tilbage, og resultatet blev, at det blev minus 14. Og det var næsten, hvad vi håbede på. Vi håbede på, at den blev minus 22. Det er den temperatur, at selvvand fryser på. Okay, det her vi har her, det er altså vores kuldeblanding. Og det der egentlig er sket med den her kuldeblanding, det er, at vi har lavet en blanding mellem salt og is. Og der sker så en kemisk reaktion, som gør, at det bliver meget koldere end det normale frysepunkt for vand. Så herinde, hvis det var rigtigt, så skulle det komme ned på minus 22, som Jakob sagde, det ikke helt kom, fordi det der saltvand fryser ved. Man kan bruge salt til mange ting. Og et af de ting, man kan bruge salt til, det er, at man kan komme ned på vejene. Det påvirker isens frysepunkt, så frysepunktet er minus 22. Og det gør, at bilerne ikke glider så let på vejene.